Hej og velkommen til. Det er blevet så voldsomt populært at lave de her GameRoom videoer. Så jeg tænkte i dag, der skulle vi se mit GameRoom. Knap 6 kvadratmeter, men en masse fine setups. Vi kan starte her over i hjørnet. Der har min guitar og mit trommesæt, som jeg har hængt op i loftet, sådan at det er slået ud i den rigtige højde, alt det der. Så det er bare lige til at tage ned og spille. Før der havde det i skabet, og der var det skilt af, så der skulle jeg samle hver gang, jeg skulle bruge det, og det er lidt træls. Det så efter man er færdig med at samle det, så har man næsten mistet lysten til at spille. Så her der har jeg mit retro setup. BAO 28 tommer, MX 4000. Rigtig godt tv med super højtalere. Og så hernede under, der har jeg min Nintendo GameCube, Super Nintendo og PlayStation 2 Slim. Og så den der kasse, man kan se derinde. Der er alle strømforsyningerne, det der er i sådan der minimal ledning ud over det hele. Jeg hader spaghetti. Så her der har jeg en reol fra IKEA, som jeg så har lagt ned. Og så er det så mit mediemøbel. Jeg har en Wii U. Lige nu kører jeg Mario Kart 7. En Xbox 360. Og så en PC. En i3 med 4 GB RAM. Og så har jeg sat et passivt kølet Nvidia GT 630 i. Så den er helt støjsvag. Ingen larm. Højtalerne. Det er Creative T220, tror jeg det er. Et sæt højtaler til, det ved jeg ikke, 300 kroner eller sådan noget. De er super gode. Især når der er sådan, jeg har et 40 tommer Sony LCD TV, hvor der er sådan, at lyden ikke er så god i. Altså, når det ikke er så tykt, så er det jo også begrænset, hvor man kommer i af højtaler. Så de der ekstra højtaler, det er pissefedt. Og her nedenunder, det er simpelthen en skuffer med controller, så har jeg alt det til retro tingene her. Så her i det har jeg Wii og GameCube og Wii U. Og herover har jeg Xbox. Så lad os se heroppe. Jeg har sat nogle hylder op. Det har jeg ikke i starten, men det har jeg nu. Sådan jeg kan få mine sticks op. Før der havde dem bare til at stå over i reolen herovre. Men det her det er et bedre setup. Her, der har jeg en Wonderboy plakat, som jeg fik i fødselsdagsgave af min kammerat Anders. Når den er indrammet, den står heroppe. Så har jeg et hurtig Fight Stick VXSA til Xbox 360. Det er så moddet med et Seimitsu LS32 til shoot 'em-ups. Og så er det også Seimitsu screw-in knapper, jeg har skiftet ud. Det her det er nok det, jeg bruger mest. Det er rigtig fedt. Nu kan jeg ikke nå herop, men jeg har til sådan en Namco stick til PlayStation 1, og så har jeg et PlayStation 3 stick, som jeg har moddet med sådan PS360 Plus encoder, så den virker på PC, PS3 og Xbox 360. Og den har så alle Fightstick komponenter. Den har Sanwa JLF og Sanwa Snap-in knapper. Og her på den her hylde har jeg sådan lidt forskelligt. Jeg har byttet mig til de her to fantastiske spil, Luigi's Mansion 2 og Zelda Link Between Worlds. Men jeg har ikke nogen 3DS endnu. Men jeg regner med, at jeg skal have en af de nye der, jeg synes de er sweet. Så har jeg lidt PlayStation Net-spil her på Parappa, super fedt. Og så faktisk flest light gun shooters, Point Blank, en af mine favoritter. Det er sådan lidt en masse minispil, man skyder med. Jeg har lavet en video på min YouTube-kanal. Og Time Price selvfølgelig. Og så Super Nintendo. Der havde jeg bare løs kassetter. Men så SLK 486, og den her. Han havde de her Universal Game Cases. Hvor jeg så har printet nogle covers til. Og der har jeg så mine kassetter inde i. Og så bliver jeg nødt til at lige vise min favorit her. Zombies Ate My Neighbors. I Europa hedder den så kun Zombies. Nu ser jeg, Zombies hedder den bare. Super fedt spil. Altså, når man så er en horror-fan som mig, så er det helt perfekt. Fordi jeg er alle de klassiske filmmonstre her i. Og gameplayet er super sweet, og rigtig god grafik, og stor variation i banerne og sådan noget, og så er det 2-player co-op. Det er helt perfekt. Her har jeg min gamingstol, også købt i IKEA. Sidder fantastisk. Lille laptopbord ved siden af, hvor jeg kan sidde med musen på, og så
Hvis jeg skal spille first person shooters, så er det med keyboard i skødet. Og herom bagved, der har nogle dansemodder. Semi-pro til Dance Dance Revolution. Og den kan bruges både til PC og til PlayStation. Og så har jeg mit race setup. Super fedt, meget simpelt. Jeg havde, da jeg boede i lejlighed, havde det her stativ med et Logitech G27. Og det er virkelig fint, det kunne man folde sammen og komme ind i skabet. Men nu når jeg fik pladsen, så vil jeg gerne have et dedikeret setup, fordi at racing games, det er nok min favoritgenre. Og så købte et helt nyt sæde i T. Hansen på tilbud. Gulvtæp på en plade, og så er det hele spændt fast. Og den kan jo alt det, som den almindelige sæde, den kan justeres frem og tilbage og ryglæne og det hele. Og så en 32 tommer foran. Så her har jeg brugt rigtig meget tid. Det er også en, der er meget populært, når der er sådan, at man har gæster på besøg, fordi at alle kan finde ud af at sætte sig ned og ved, hvad ret og pedaler de er, så det giver den bare max gas. Så hvis vi kigger over på min spilreol, det er sådan en indbygningsskab det her, men der mangler de her 2 låger, så kunne det da fint lige blive en spilreol. Og her har jeg så alle mine Xbox 360 spil. Der er 88, tror jeg. Der er der mange af de her. Jeg har nogle af de japanske regionsfrie. 1up's, Sarajevo og bedskedne 2. Og det her er min favorit. Mushima Summer for Thai. Super fedt spil. Andre favoritter. Dead Rising 2. Off the Record. Med Frank West selvfølgelig. Super fedt. Men der er simpelthen lavet så mange fede spil til det her system. Mass Effect også. Far Cry 3. Skate-serien. Elsker Skate-serien. Rigtig godt. Her er Mikkelsens favorit. Har jeg selvfølgelig også. Mirror's Edge. Så har jeg PlayStation 2-spil. Jeg havde ikke så meget PlayStation 2 dengang den udkom, så jeg har købt nogle af dem, som jeg synes jeg overså, og nogle som jeg synes jeg kunne være interesseret i. Det som min samling egentlig går på, det er, at jeg har kun spil, som jeg har lyst til at spille. Jeg samler ikke bare for at samle, fordi jeg synes det er forkert at give penge for lort. Men sjovt en jeg fik fat i her, det var Baldur's Gear 3 til PlayStation 2. Kun udgivet i Japan, så der har jeg sådan en swap magic til, så jeg kan spille den. Det er rigtig fedt, det er sådan semi-realistisk. Det går bare ud på at drift, ligesom Initial D, hvis det er som man kender den anime-serie. Den findes også på arcade-maskinen, og det er meget styring, sådan det er meget ens. Selvfølgelig bare uden Initial D-historien. Så hvis vi tager hernede fra, der har jeg min GameCube-spil. Der har jeg også alle favoritterne. Et af mine favorit racing games, Crazy Taxi. Jeg elsker det spil. Det har jeg næsten på, jeg tror jeg har købt det 5-6 gange på alle mulige forskellige systemer. Så er der F-Zero GX og Hit and Run, synes jeg også er rigtig sjovt. Luigi's Mansion har jeg ikke spillet endnu. Metroid Prime havde jeg i gamle dage, men det er aldrig kommet igennem, så der har jeg også et af toren. Ja, så Wind Waker, det er også mine favoritter. Det var det, der fik mig til at købe en GameCube i sin tid. Det er helt sikkert også værd at have. Så har jeg nogle Wii-titler. Jeg sprang også let og elegant hen over de fleste af Wii-spillene. Jeg kan huske, at jeg spillede Super Mario Galaxy 1 og 2. Den har jeg købt igen. Punch-Out fik jeg aldrig spillet. Jeg er stor Punch-Out-fan. Pikmin-spillene skulle være rigtig gode. Og så har Light Gun Shooters. Jeg elsker Light Gun Shooters. Og så har jeg lidt til Wii U her, den nye. Jeg har spillet rigtig meget Mario Kart 8 og 3D World. De andre har jeg ikke rigtig kommet til endnu. Jeg har simpelthen så meget i min backlog. Men børnene, de elsker 3D World. De elsker den simpelthen. Og så her der har jeg mit lille transportable arcade-kabinet. En arcade, som jeg så selv har moddet, sådan at det passer til de knapper, sådan noget som jeg godt kan lide. Og normalt så satte der nogle microswitch knapper i, sådan nogle flade nogle, ligesom i Namco-stikket, men de var utrolig hårde at trykke på. Og så konfigurationen med ordknapper, det synes jeg, det var lidt overkill, så jeg købte nogle nye knapper i, jeg tror det var Ultimark. De siger ikke klik, de fungerer ligesom de japanske knapper. Og så har de det her retro-look stadigvæk med concave udførelse. Jeg mener, de hedder Gold Leaf buttons. De er rigtig fede, man kan trykke mega hurtigt. Fordi de har en rigtig godt feel. Det føles lidt ligesom sådan nogle leaf switches, men de er ikke lige så dybe. Og så er det bare standard joystick, hvor jeg har skiftet balltop ud med en røde, så det passer lidt til.
Og det er limited edition modellen, som er samme farver som den April's Fool's spoof, som de udgav i sin tid. Og den kører så iPad main. Og her, det er min nyeste afsluttede projekt. Stor, kæmpe, tung motherfucker. Det er min Classic trackball pinball controller. Der er et 4-way sandmadstik heri. Og det er de her flade arcade knapper. Det kan godt være, at jeg skifter dem ud med sådan her på et tidspunkt, fordi jeg synes stadigvæk, de er for hårde. Så har jeg trackball. Fungerer rigtig godt. Den fungerer egentlig ligesom en mus. Har jeg musknap herovre. Og så har jeg på siden her, der har jeg flipperknapperne. Og det er bare almindelige microswitch knapper. Og det er også en, der er populær, når der er sådan, at jeg har gæster på besøg, fordi at jeg har pinball arcade på PC'en. Og det kan folk også finde ud af. Folk, de elsker flipper. Og så hvis vi lige skal kigge til sidst inde i skabet. Ja, der har jeg nogle arcade reservedele hernede for neden. Voltmeter og sådan noget. Og så har jeg min, lad os lige fjerne den her. Så har jeg en kur her med Wii guns. En shotgun selvfølgelig til House of the Dead 3. Og nogle PS2 og PS1 guns. Guncon. Jeg elsker den her pistol. Den ligger så godt i hånden, og den er så præcis. Den er super lækker udført. En af de bedste lyspistoler, jeg nogensinde har prøvet. Og jeg så synes, at den er den selvfølgelig også god. Men den er bare ikke så fed at se på. Den er blå, og så ja, der sker et eller andet underligt herinde bag i. SingStar. Utrolig populært, den er sådan, at man blander alkohol og underholdning. Og så har jeg lidt her trompedalen til mit trommesæt. Guitar straps, og så er der måske nogle reservedele her i. Nej, det var lidt det der til overs fra pinball controlleren. Og så har jeg en 24-tommer computerskærm, som jeg ikke rigtig ved, hvad jeg skal bruge til. Den kan så stilles på højkant. Og jeg har også noget Gameboy her i. Jeg har 2 af de her pocket her. Og en håndfuld spil. Der er en af dem her, i hvert fald de gode. Link's Awakening. Kirby's Dream Land. Solomon's Key. Den her. Super fed. Revenge of the Gator. Pinball-spil. Gameboy. Det er virkelig godt det her. Yes. Det var mit lille GameRoom. Ikke særlig stort. Men super fedt. Jeg er virkelig glad for det. Det er rigtig dejligt, både for mig og min kæreste, at man har sådan et sted, hvor man kommer alle de her nørd-ting, så de ikke skal stå og fylde i stuen og sådan noget. Og så når der er sådan, at man har gæster på besøg, eller venner og sådan noget, så kan man bare rykke herind, og så er det herinde, der er alarm og sådan noget. Så super fedt. Så er der ikke andet end at sige tak, fordi I kiggede med.